Hvad har I lavet i dag? I dag har vi fået læst færdigt, og vi er begyndt at skrive. Og vi har også begyndt på vores reportage, så vi er faktisk nået rimelig langt. Ja. Så vi skal skrive videre på vores reportage i morgen. Og vi har læst og skrevet om Frederik den 3. Jeg har læst under statskuppet 1660 og den svenske krig med Carl Gustav den 10. Ja, og jeg har også skrevet sådan lidt om det, og så ja, og jeg regner med at lave noget meget i morgen. Hvordan er det gået i dag? Det er gået fint. Vi har koncentreret os rimelig godt. Vi har fået lavet rimelig meget. Så det er fint. Ja. Hvad skal I lave i morgen? Vi skal arbejde meget med vores reportage, det vi går så langt. Og skrive manuskript. Ja. Ja, og få det hele klar, fordi de skal have det helt færdigt på